Sult er det værste, der kan overgå mennesker. For der er ikke det, de ikke kan gøre, når de sulter. Det er jo lige før, de kan slå hinanden ihjel for et stykke brød. Men det første halvår, der sultede vi virkelig. Man talte meget om, at man sultede, og så talte man meget om, at man kunne huske den ret, og den ret, og den ret, og den ret. Og det skulle man lave, når man kom hjem, og det glædede man sig til. Og så tænkte man ikke så meget over, at man sultede, når man talte om, hvad for noget mad man kunne lave, når man kom hjem. Vi fik faktisk udleveret sådan en lille blikskål, så vi kunne gå hen nogle steder, der var anvist, hvor der stod nogle mænd med tønder med næsten altid kartoffelsuppe. Og det var faktisk kogt på skræller. Så når han dykkede ned i bunden, og vi fik lidt skræller, så havde vi det der tykke på. Og så fik vi sådan et lille stykke brød om ugen. Og nogle mennesker var altså så sultne, så det brækkede brød i stykker og spiste med det samme, de havde fået det. Og så var der ikke noget brød før om nogle dage. Og andre gemte det i sengen under det der. Der var ikke nogen laner, det var sådan noget underligt sækkelærer, man lå på. Men så nogle gange så var det altså stjålet, fordi der var nogen, der var så sultne, så de gik altså på jagt efter noget at spise. Der var nogle ældre fanger, som stod og skulle have deres mad. Der kunne jeg så også opleve, at Heindl, han red rundt. Heindl, det var en af lederne nede i lejren. Og så sparkede han hendes mad ud af hånden på hende, ikke? Og så sagde han, slik det op, sagde han så, ikke? Så fik man en gang imellem udleveret en grå grød, som man kaldte for graupen. Og så fik man også en gang imellem udleveret en tjekkisk ret, som hed burte. Det var sådan en ordentlig stor bombe dej, der var kogt op i et eller andet. Jeg ved ikke, hvad de kogte det i. Det kunne man godt spise. Det var ikke så tit, man fik det. Det giver jo ikke næring til kroppen. Det gør ikke, at kroppen får modstand over for angreb af sygdomme. Vel? Og heller ikke kræfter til musklerne. Du bevægede dig langsomt. Alt foregik i et sløvende tempo. Om dagen ville min fætter og jeg, som nysgerrig, tumle rundt der i lejren, og vi fandt ud af, at tyskerne fik roer fra omkringliggende marker. Og der var selvfølgelig en fange, som så skulle hente dem og bringe det til lejren. Og jeg ved, at nogle af mine venner, når jeg kom kørende, fik fat i nogle af de roer. Og der lukkede vi bare øjnene. Så når den nærmede sig at skulle ind igennem vagterne, så da den lige havde kom forbi vagterne, så stod vi lige skjult der og sprang op. Den ene sprang op og smed nogle roer ned, enten Jerry eller mig, og så kastede den ned til den anden, og så var vi væk. En hverdag med sult, overbefolkning, hårdt fysisk arbejde og sygdomme koster mange menneskeliv. Men i foråret 1944 ændrer situationen sig til det bedre for gruppen af fanger fra Danmark. De begynder at modtage pakker med fødevarer. Pakkerne er finansieret af det danske Socialministerium, men også private danskere sender pakker til fangerne i lejren. På tærsken til, at pakkerne skulle komme, der blev jeg syg. Og jeg fik diarré. Og diarré i Theresienstadt, det er lige med døden. Det kan man lige så godt indse. Hvis ikke vi havde fået de pakker, så havde jeg ikke kunnet sidde og fortælle jer min historie i dag. Så var der ingen, der havde overlevet. Så var vi alle sammen døde af sult. Og i de pakker var der altså stærke vitaminpiller. Der var Ovomaltine. Der var tørmælk, røget flæsk. Der var ost, der var smør. Der var knækbrød. Og jeg tror også, at der engang imellem var der cigaretter i pakkerne. Men så havde de lukket nogle gange pakkerne op, og så havde de taget cigaretterne, for det ville de selv have. Og nogle gange så manglede der også en hel masse, men det kunne man jo ikke gøre vrøvl over, vel, fordi bare vi fik noget. Der havde vi mulighed for at købe os til nogle ting, som man ellers ikke ville kunne få. Det kunne være fornødenhed, et par støvler, noget tøj, byttevarer. De mennesker, som var rundt om os, de kaldte os for lejrens
til det bedre, efter vi var kommet. Den krig, for hvis idéer uskyldige mennesker bliver forfulgt. En krig, for hvis idéer mennesker, gamle og unge, syge og raske, bliver jaget fra hjem og land og indespærret som dyr i arbejdslejre, hvor de kan dø af underernæring eller slide sig ihjel. En krig, hvor alle, selv de aktive, skriger til himlen om deres endelige afslutning.